Drej til venstre på Stakuna, derefter drej til venstre. Det er meget muligt for at vide, at det er her næste gang. Drej til venstre på Klimenska, derefter drej til venstre. Efter en anden, så er jeg næsten tilbage. Right back, hvor vi startede from. Det er sige. Oh, ja. Sæt i 1000 meter, derefter drej til højre på Sasjokomorsk. Drej til højre på Sasjokomorsk, derefter drej til venstre.
Drej til venstre på Nabros I. Og så vil det bygge et valgenese. Drej til højre på Klangå, derefter drej til venstre. Drej til højre på Klangå, derefter drej til venstre. Drej til venstre på Valsteinska. Hold til højre på Valsteinske nærmest I Nagsavrebyg, derefter drej til højre. Hold til højre på Valsteinske nærmest I Nagsavrebyg, derefter drej til højre. Drej til højre på Malostranske nærmest I Nagsavrebyg, derefter drej til venstre.